Hej, kendt for bekendt. Vores bassenhed hedder Boombox 5¼ tomme. Hvorfor har en marker i den her passiv radiator? Sådan en passiv radiator her, den har den funktion, ligesom et basreflexrør har. Det er at aflaste enheden i det, der resonerer. Man finder en resonansfrekvens. De er 12 liter i kassen overfor den aktive højtaler, som er wooferen, og så har vi den her passive radiator. Vil den hjælpe til, at selve den aktive højtaler, altså wooferen, at den ikke bevæger sig slet så meget og stadigvæk performer en masse. Men det er ikke bare noget, man ukritisk kan smide ind i kassen. Det vil sikkert give en eller anden effekt, men det er den her beregnede, hvad kan man sige, performance, der vil give dig en rigtig god lyd, der også du kan bruges til hi-fi, og vil give dig en rigtig flot respons, der vil være dejlig linær og aflaste enheden korrekt, så du ikke får nogle mærkelige lyde. Yes, det er lige ved at sige om den her passive radiator, som passer præcis til vores boombox 5¼ tomme. Hvorfor? Er det kendt for bekendt? Det er rigtig sjovt med projekterne. Hej hej.